Velkommen som læge i akutmodtagelsen på Bornholms Hospital. I denne lille film vil vi fortælle om, hvordan systemet virker, hvor du finder akutjournalen, og hvordan skadesmodulet i Opus virker, samt bestiller røntgenbilleder med videre. Hvis du kommer som læge og i forvejen er ansat i Region Hovedstaden, kan du logge ind på Opus med din BarmID. Nej, du har slået hånden, kunne jeg se. Ja, jeg har. Ellers får du kode udleveret til systemet i informationen på Bornholms Hospital. I behandlerrummet på akutmodtagelsen logger du ind på Opus, hvor skadesmodulet ligger. På ikonet Opus Arbejdsplads. Herefter logger du ind med din BarmID eller den udleverede kode fra informationen. I feltet Institution skal der stå 4001. Under Miljø skal der stå Produktion. Du vil nu få dette skærmbillede. I venstre hjørne af menulinjen finder du Klinik og Administration. Gå ned til linjen Skade, og i sidemenuen vælger du Skadesrekvisition og Behandlingsstart. I toppen ved rekvisitionen skriver du 1813-B-BOH for Bornholms Hospital. Så får du de patienter frem, som er tilmeldt behandlersporet på akutmodtagelsen. Tryk derefter på det lille symbol i modsatte hjørne af feltet. Og derefter søg i højre side af skærmen. Herefter kommer de patienter op på skærmen, som er registreret i systemet af 1813. Du kan se i feltet MS om patientstatus, hvor der står M for mødt. Herefter henter du patienten i venteværelset. På vejen tager du akutjournalen på patienten i barken på afdelingskontoret. Når du har modtaget patienten, højreklik på din næste patient. Derefter trykker du på Registrer behandling og skriv skadesjournal. Tryk OK. Det er vigtigt, fordi 1813 laver ventetidsberegninger efter, hvornår patienterne er registreret som under konsultation. Og der vil stå K under MS. Herefter skal du højreklikke på det lyseblå felt ud for dato og klokkeslæt. Tryk på skadesjournal. I feltet, der kommer op, skal du skrive krokodillenæb LE og tryk derefter F3. Herefter kan du påbegynde udfyldelsen af skadesjournalen. Husk at skrive dit navn til sidst i journalen. I toppen af skadesjournalboksen trykker du på det fjerde symbol Gem notat som godkendt og luk. Når den er gemt og lukket, kan du i højre side af Opus-siden trykke på Vis alle patienter. Herefter ser du, hvilke patienter, som er tilmeldt og mødt i akutmodtagelsen. Akutjournalen. Når du afslutter patienten, skal du udfylde akutjournalen med følgende punkter. Diagnosekode og procedurekoder, som skrives ud for patientens navn. Du kan finde alle koderne på diagnosekoder.dk. Procedurekoderne finder du på hylden over din plads. På bagsiden udfylder du relevante oplysninger af, hvad du har foretaget med patienten, såsom urinstiks, bestilt blodprøver, røntgen eller givet en vaccination med videre. Og til sidst, hvornår du har afsluttet behandlingen og dine initialer. Akutjournalen lægger du i bakken over dig, i bakken med eller uden røntgen. Røntgenrekvisition. Tryk på ikonet RTG-rekvisition. Indtast din BAM-kode, hvis du er ansat i Region Hovedstaden. Ellers bruger du den specielle røntgenkode, du fik udleveret i informationen. Herefter skal du rekvirere ny røntgenundersøgelse. Tryk på linjen Tilfælde. Indtast patientens CPR-nummer. Tryk Søg i højre side af skærmbilledet. Vælg den røntgenlinje, hvor der står 1813. Så trykker man på. Herefter vælger du prioriteten af røntgen. Ved 1813 patienter vælger du akut. Vælg patientens tilstand efter patientens mobilitet. EL, hvis patienten selv kan gå. LIL, hvis patienten skal have let hjælp. Og TL, hvis patienten er liggende. Er patienten isoleret? Gravid? Er der opnået samtykke? Herefter trykker du på lommelygten for at finde røntgenoptagelsens navn. Du kan nu bladre ned igennem de forskellige røntgenoptagelser, som findes. Når du har fundet den, du skal bruge, klikker du ud for navnet. Udfyld klinisk information. Risiko. For eksempel, hvis patienten ikke kan tåle kontrastvæske under røntgenoptagelsen. Og til sidst eventuelle bemærkninger. Tryk gem rekvisition.
Du beder nu patienten om at følge den blå streg ned til venterummet ved røntgenafdelingen. Patienten skal til venstre, henne hvor de kommer ind til akutmodtagelsen. Når du har sendt patienten afsted, skal du ringe til vagthavende radiograf på lokalnummer 9680 og fortælle, at patienten er på vej. Hvis du vil tjekke, om din rekvisition er på vej igennem systemet, kan du gå til rekvisitionsinformation nederst i bestillingsskemaet. Indtast patientens CPR-nummer. Tryk på søg i højre hjørne. Tryk herefter på vis, og du kan se din rekvisition og lave ændringer til rekvisitionen, hvis det er nødvendigt. Har du spørgsmål, kan du altid kontakte koordinerende sygeplejerske på lokalnummer 9445. Tak fordi du så med.